dårlige parter. Hvad er vi i gang med i aften? Vi er i gang med her aften, og det er indtil videre super god succes med det. Jeg gør. Skål! Jeg har ikke noget skål, men skål. Og jeg har fået den vigtige post sammen med dig, blandt andet. Og krydse af alle billetter. Det er meget, meget vigtigt. Pisse vigtigt. Der skal ikke være nogen fusk. Hvad skal vi gøre med dig? Men hvad hedder det? Hvem kommer og optræder i aften? Det gør jeg. Skal jeg sige det? Ja, du må gerne sige det. Jeg synes, det kommer ikke med. Ej, jeg skal sige det. Er det Martin Hedsted? Det er det. Og han er bare max klar. Han er max klar. Han er plingeling, og han er bingeling, og han er bare super god. Og han er bare klar, og det er han bare. Og det er han bare, altså. Så det er fedt. Det er fedt. Jamen, det er godt her, Kasper. Ja. God aften, det er godt. Lige måde. High five. Jeg tror, vi skal videre. Tak, sidde senere. Take care. Hvad skal vi spise? Ja. Og lige på fælderne. Vi skal have noget lækker kød. Og vi skal have noget... Ja? Masser af kød. Masser af kød. Masser af kød. Vi kan ikke få nok. Vi skal have sovs. For nok af det. Og sovs. Vi skal have en del sovs også. Og så skal vi, efter vi har fået sovs, så skal vi altså have mere sovs. Og kartofler. Masser. Det vil sige, vi skal have suppesovs. Suppesteg og sovs. Ja, ja. Skal vi is? Nej. Skal vi is? Jeg kommer lige bare i Jackson, altså.